Men han brækker et eller andet. God damn. Det var bare ved. Who the fuck cares? Jeg skal have en ny beat. Jeg skal have den der beat. Hvis du lige stopper en gang. Excuse me ma'am, get out of the vehicle. Skal jeg eddermame ikke ringe til politiet? Nå okay, det løser sig selv. I'm breaking out, stepping out, I'm a fugitive. I'll make you dance, dance, show you how the future lives.